og velkommen til MT Videos. I dag der vil vi gerne prøve at tage tid på, hvor hurtigt mig og Tobias kan spise de her vingummier, og vi må kun være nede sådan her og spise dem sådan. Men der er også stopur her, så I kan ikke lige se, men vi skal nok sige, hvad tiden bliver. Og vi sætter den i gang om 3, 2, 1, go! Færdig. Det blev en tid på 49 sekunder.